I dagplejen har vi også børn, som har et særligt behov for ekstra støtte. Det kan være børn, som har lidt svært ved at komme i gang i forhold til deres motoriske udvikling eller deres sprog. Og der har vi mulighed for, selvfølgelig i samarbejde med jer forældre, og få en kontakt til Esbjerg Kommunes talepædagog eller fysioterapeuter. De vil så komme hjem i dagplejen og få hils på jeres barn og på jer. Og ud fra det, de ser, vil de så lave en vurdering af, hvilke muligheder vi har, og hvad vi kan gøre for at støtte jeres barn. Og jeg må sige, at det vi oplever rigtig tit i den sammenhæng, det er, at der meget hurtigt sker noget med barnet. Dagplejerne er jo i den situation, at hun har en meget tæt kontakt til det enkelte barn. Hun er sammen med barnet, fra det kommer til det går hjem. Det vil sige, at hun kender barnet rigtig godt, og hun ved også lige præcis, hvordan hun så kan motivere barnet til at tage del i de lege, der nu skal foregå for at styrke barnet motorisk eller sprogligt. Vi får også børn, som indimellem er opprioriteret i dagplejen. Det kan være sygehuset, der opprioriterer børnene, eller det kan være sundhedsplejersken. Og der kan være mange forskellige grunde til, at vi får barn ind på den måde. Men gør vi det, så har vi faktisk også nogle gange mulighed for, at dagplejen så kan have lidt færre børn, hun skal passe. Eller vi kan sikre, at hun ikke skal tage gæstebørn fra kollegerne, sådan at hun kan have endnu mere tid og overskud til netop det barn. Noget af det, vi har rigtig god erfaring med, det er for tidligfødte børn og lidt sensitive, følsomme børn. Der er det muligt i dagplejen at skabe en hverdag, som er forudsigelig, hvilket er rigtig vigtigt for de børn tit. Hvis man ved, hvor den voksne er, og man kan forberede barnet på, hvad der skal ske i løbet af dagen. Vi har også mulighed for at skærme barnet lidt. Det er jo sådan, at det er rigtig vigtigt for de børn. Både kan vi skærme dem imod infektion, det vil sige, at de får ikke så stor smitterisiko, da de ikke er sammen med så mange børn. Men vi kan også skærme dem imod lyd og støj og oplevelser i det hele taget. Og så har vi jo muligheden for lige så stille at gøre dem mere robuste til den verden, de skal videre ud i. Og det kan vi gøre ved, at dagplejerne begynder at gå sammen med kolleger, og lige så stille begynder at gå i legestue, og dermed vente dem lidt til også at være i større grupper. Vi vil også i de her situationer kunne lette overgangen til institutionen, ved at vi der har et samarbejde sammen med forældre selvfølgelig igen og institutionen, hvor vi kan beskrive, hvordan vi i hverdagen har hjulpet det her barn på vej, så de ligesom kan fortsætte det, vi er i gang med. Uanset hvad det er, der nu kan være barnets vanskelighed, så vil tingene altid foregå i meget tæt samarbejde dagplejer og forældre imellem. Vi er jo i den heldige situation, at ved at dagplejeren er så meget sammen med barnet, så har hun en meget fin fornemmelse for, hvad der netop er godt for jeres barn. Og hun er også den, der er der både når I afleverer og når I henter igen. Så den beskrivelse og det kendskab, som jo er allerstørst fra jeres side som forældre, det kendskab I har, vil I også rigtig fint kunne videregive til dagplejen. Så det tætte kontakt og det samarbejde, det gør, at der er rigtig god mulighed for at støtte op også om dit barn og det behov, dit barn skulle have i dagplejen.